Det kan være vanskeligt at have ADHD og tage en ungdomsuddannelse. Den unge vil typisk have svært ved at fokusere på undervisningen, at koncentrere sig i timen og få struktureret de opgaver, der skal laves. Det kan være en god idé at sidde forrest i klassen, så man ikke visuelt distraheres af, hvad de andre laver, at holde korte pauser indimellem, og måske have en såkaldt tangle, man kan pille ved, mens læreren taler. Det er nyttigt, at opgaverne beskrives meget konkret og kan brydes op i delelementer, så den studerende kan tage et ad gangen. Det er godt, hvis opgaverne stilles både mundtligt og skriftligt på én gang. Der vil også ofte være et stort behov for hjælp til at strukturere og planlægge opgaverne. Her er en kalender et vigtigt redskab. Det, der ofte går galt, er, at den unge mangler støtte, eller ikke gør brug af den støtte, der tilbydes. Skolen forstår måske ikke helt den unges vanskeligheder, eller den unge erkender dem ikke selv. Nogle gange sker der det, at vi tror, vi er konkrete og tydelige, og at det, vi siger, bliver forstået sådan, som vi har ment det. Det er dog langt fra altid tilfældet, og så går kommunikationen og samarbejdet fløjten. Her kan jeg komme ind i billedet og hjælpe med at afkode situationen og prøve at få gang i ungdomsuddannelsen igen, eller at finde et alternativt tilbud.